Det er jo desværre sådan, at der er nogen derude, der ikke kommer igennem juryens stramme nåleøje, som ikke bliver nomineret. Og de skal have en Trøster Award. Prøv at se her. Jeg er taget ud for at uddele aftens første Trøster Award. Vinderen er ikke i kategorierne i aften, men fortjener Zulus anerkendelse alligevel. Nemlig René Dif. Hej René Dif. Hej. René Dif fra Aqua. Ja, velkommen. Tak. Musiker, filosof. Okay. Musiker, kunstner fra Aqua. Du var jo en vigtig del af 90'ernes bedste popband. I havde et hav af hits, og I solgte guld, platin, røgelse og myrer. I var det lille Jesu-barn. Måske lige så meget sagt, men... Men nu er du gang i noget nyt. Det har jeg. Ja. Jeg er meget glad for det. Okay, og det vil vi gerne hylde dig for. Men inden vi lige hylder dig, så lad os lige se et klip fra, hvad det er, du har lavet. Ja. Hvor er han derovre? Yes. Det var eddermame fedt, René Dif. Tak. Hold kæft, man. Jeg kunne næsten ikke stå stille, så du det? Det kunne jeg godt se, det her med de æbler der. Ja. Hold kæft, mand. Det er fandme i orden, det der. Tak. Jeg er meget glad for det. Jeg har ligesom prøvet at kigge lidt dybere ind i musikverdenen. Okay, ja. Det er også lige meget. Fordi, René Dif, vi er kommet for at give dig en Trøster Award. Okay. Det er noget, som vi gerne vil give dig på Zulus vegne. Fordi du ikke er blevet nomineret til Zulu Award, men alligevel fortjener et klap på skulderen. You are my friend. Hold da kæft, hvor er den fed. Det er der sgu ikke nogen af de andre i Aqua, der har. Vel? Nej, you're the only one, René Dif. Hvor er det vildt, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi at det er først All Stars, og så den her. Altså det er meget bedre end alle de der mainstream awards og hold kæft, mand. Hold kæft, jeg gjorde det. Kæft, jeg er god, mand. Hold kæft, jeg gjorde det. Danmark, så kommer jeg altså med blødboller, mand. Mamma! Woo!